Blue Green Innovation Challenge er en udfordring, hvor vi arbejder på forskellige cases. Så hvad er der med vand og natur, som kan kombineres, og hvad er det for nogle steder, vi kan flytte, så vi kommer et bedre sted hen i morgen, end vi var i går. We are looking into using treated wastewater for crop irrigation, and for us it was important that during the event we gained knowledge into how to establish a value chain for this proposed solution. Vi har et eksisterende samarbejde med Ultra Aqua, som har stillet en case her til Blue Green Innovation Challenge, og på den baggrund er vi kommet med her til at støtte dem i deres udvikling. I den her forbindelse var det meget motiverende for mig at komme ud og arbejde sammen med nogle studerende, som kigger på den her udfordring på en anden måde, end jeg måske selv gør, efter at have arbejdet med det her område i 30 år. I've seen many hackathons so far, but the unique thing about this Blue Green Innovation Challenge is there's such a high quality of people, so it's an absolute joy to watch them work. Jeg studerer ingeniør på VIA University College i Horsens, og det har været utrolig spændende. Og jeg har lært rigtig meget om det her med at samarbejde og lytte til andres idéer, og jeg har fået noget nytænkning og noget god sparring og nogle gode nye kontakter, som jeg nok kan bruge fremadrettet. Min rolle på den her 2-dages Innovation Challenge, det har været at være en del af det dommerpanel, der skulle høre på nogle rigtig spændende oplæg fra de her grupper, der har arbejdet i 2 dage. Så det har været super spændende og inspirerende, og også at give dem lidt feedback og forhåbentlig noget, de også kunne bruge. Vi synes, det her var en meget, meget spændende og ny måde at sætte studerende og virksomheder og forskellige andre aktører sammen og arbejde med udfordringer på tværs. Så det har været rigtig spændende at se, hvad kan der komme ud af det, når vi arbejder på en ny måde. Så det har vi valgt at støtte op om, og synes har været super spændende også at være med til. So the winner of the best pitch is group number 6. So the winner is group number 3. It's group number 5. Hver dag motiverer til, at jeg kunne gøre en forskel. Det er det, jeg synes, at vi kan i det her arrangement med Blue Green Innovation Challenge.